Githa Manning, lad os lige få dig heroppe en gang. Velkommen til. Du er leder af Limfjordsteatret, så du er også formand for Teatrenes Interesseorganisation. Ja. Okay, nu skal vi lige prøve at træde en lille bit smule ind i fremtiden. Fordi det vi jo prøver at gøre i den her debat, det er ligesom at sige, hvor er kulturen henne, hvor hører den hjemme i samfundet, og hvilke opgaver beder man den løse. Hvis du ligesom ser 10 eller 20 år ud i fremtiden, med de kommunalpolitikere, man har, med de regionalpolitikere, man har, med de landspolitikere, man har, med de udfordringer, man har, med det medieforbrug, der ændrer sig, som det gør i øjeblikket, hvor folk bruger mere og mere af deres tid på nettet, måske til skade, måske til gavn for andre kulturinstitutioner. Hvad skal teatret som dit gør for at klare sig i den virkelighed? Sådan som det er i dag, og når man så skal tænke i fremtiden, så bliver vi bedt om i alle sammenhæng af politikere, at vi skal tænke nyt. Ja. Vi skal ud og udvikle os, det er det, du er inde på med, at vi skal samarbejde med alle, vi skal finde ud af, hvordan kan vi som teater komme ud og møde. Der har endda været en kulturminister, der ville have os ud i gågaden hele tiden og lave teater, og det er det teater, nu snakker jeg meget teater, fordi det er det, der er mit felt, prøver på at gøre. Men jeg kunne godt tænke mig, og det var det, kunne være visionen for fremtiden, det var, at man måske også som politiker, at vi bad politikerne om, kunstnerne bad politikerne om at sige, hvad ville der ske, hvis man lod være med at hele tiden at tænke kassetænkning, sådan som man har kulturlivet for sig selv inde i regeringen, man har erhvervsministeriet, man har så videre, at man måske puttede kultur ud over det hele. Sådan så man sagde... Du vil have alle andre ministerier lagt ind under Marianne Jelved i virkeligheden. Helt sikkert. Eller Marianne Jelved. Det er ikke en tanke, der vil være ministeren fremmed, tror jeg. Undskyld. Nej, men jeg mener, at hvis det er sådan, at vi skal have en kulturpolitik, og hvis det er sådan, at vi skal op i... Nu snakker du om, at vi er op imod en masse ting, ikke? Mm. Jeg tror, det egentlig er positivt. Jeg tror, kulturen kan brede sig endnu mere. Jeg tror, vi kan mange flere ting, men det kræver, at ikke kun vi, men også systemet er med til at bryde nogle af de der rammer ned. Sådan så vi ikke bare hele tiden skal tænke, hvordan er det, vi kan arbejde sammen med erhvervslivet. Hvordan er det, vi kan gå ud i flere forskellige kunstarter, og vi hele tiden skal arbejde sammen. Det vil vi hellere end gerne. Men vi ligger alle sammen, søgemulighederne ligger alle sammen i forskellige kasser. Men det sjove er jo, at der er sikkert, hvis jeg giver ordet videre nu, så vil folk sige, det er du også ret i, vi skal tænke ud af siloerne, og så kommer vi sikkert tilbage til at høre samarbejder og alliancer og forbindelser og netværk og alle de der ord, vi glæder. Og det er jo derfor, det ikke skulle være os, der skulle gøre det. Derfor skulle man også putte det over til politikerne, sådan så at alle de ministerier og sådan noget skal gøre på tværs. Nærmer man sig et punkt, hvor man skulle sige, hvis du har ret i den der kassetænkningskritik, nærmer man sig et punkt, hvor man skulle sige, nu tager vi alt, hvad der er af kulturstøttemidler fra alle kasser, fra alle ordninger, så begynder vi forfra. Nu blander vi de penge, der ligger, og så ser vi, hvordan laver vi en kulturpolitik, som reflekterer, hvordan folk bor, hvordan folk bruger deres tid, som reflekterer, hvor meget de er på nettet, som reflekterer alt det der. Altså er tiden løbet fra de institutioner, vi har? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at alle de institutioner, altså det er jo det, som kunsten kan, vi kan blive ved med at udvikle os. Og derfor så tror jeg på, at det er bare at køre videre. Og vi kan godt være med på de der baner. Jeg tror, altså teateret er jo ikke, hvis du kigger efterhånden omkring, ikke bare i Danmark, men også i udlandet, så er teateret jo ikke bare en kasse på en scene mere. Teateret foregår ude imellem folk. Teateret foregår, hvor folk får nogle hjelme på og skal gå rundt. Det så man i København, det ser man alle mulige andre steder. Så på den der måde er alt det der interaktive, alt det der, som du snakker om med, at det ikke er gået fra det. Nej, vi tager det til os. Sådan er vi som kunstnere. Vi tager tingene til os. Og hvordan kan man mærke, for dem, der ikke kender Limfjordsteatret, hvordan kan man mærke, at man er i Limfjordsteatret, når man er hos jer? Altså, hvordan er der et lokalt særpræg, der slår igennem hos jer, som ikke ville slå igennem på en scene i København? Eller hvad er argumentet for at sige, at vi skal have scener som jeres? Det er for det første at få det ud til alle. Ja. Altså det er en af de mest fantastiske ordninger, der er lavet. Det ligger inden for teater. Og det ligger sikkert også på andre måder inden for alle de andre institutioner, men det, der hedder 50-50-ordningen. Altså inden for egnsteater, der handler det om, at man har en egnsteaterordning, hvor man får, hvis kommunen giver 2 kroner, så får de 1 tilbage fra staten. Ja. Det er så kom så, fordi man har lavet en rammeaftale. Men det skal vi ikke komme ind på. Men de ordninger, hvor man støtter op om kommunen for staten, for at få tingene til at ske uden omkring. Refusionsordningen for børneteater, den anden ting, som der blev sagt før, hvor man vil sikre, at alle børn får lov til at få noget for teater. Alright, lad os lige prøve at sende den videre. Når Githa siger før, Marianne Jelved, man skal ud af den der kassetænkning. Det er fint, at I siger, at der skal samarbejdes på kryds og tværs, men der er nogle kasser, som stadigvæk står, som hvis jeg har forstået det rigtigt, ligesom holder jer tilbage, ikke? Man ville tænke anderledes, hvis de kasser ikke var der. Er det rigtigt? Jeg hørte det ikke på den måde. Jeg hørte, at hvorfor skal erhvervslivet ikke, eller Erhvervsministeriet ikke, sørge for, at alle erhvervsvirksomheder køber kunst, eksempelvis? Eller sørge for, at deres personale møder kunst og kultur? Hvorfor er det kun børnene, der skal have den
Altså vi er, Mogens Jensen og jeg, er ved at tænke i de der baner, fordi vi har snakket om, hvordan kunne vi sætte noget i gang, som kunst og kultur kom ind på arbejdspladserne i større omfang, end det er i dag. Og tænker ikke kun på billedkunst, men kunst i det hele taget. Så derfor kan vi godt gøre noget på tværs allerede nu. Men jeg tror ikke, at det er realistisk at sige, at miljøet skal varetages af alle ministerier. Det Kort vil være svar, klogt Alex, at gøre det, ikke? og så kan vi tilbage til hende. Alex, værsgo. Bare et spørgsmål. Har I henvendt jer til erhvervsvirksomheder for at tilbyde dem iscenesættelser? Komme ud, fordi de har personaleforening, de vil meget gerne. Ja, selvfølgelig har vi det. Det er jo en del af det, vi gerne vil. Glimrende. Men det, jeg tænker på, det er jo ikke... Vi finder på hele tiden. Det er jo det er sådan, vi er, og det er det, vi er skabt til, og I beder os om det hele tiden. Vi kan ikke få penge, hvis vi ikke tænker nyt. Sådan er det jo. Ja. Og derfor vi gør, hvad I siger, fordi, som der blev sagt tidligere, jamen, vi skal tænke kassetænkning nogle gange, fordi ellers så får vi ikke pengene. Alright. Så vi skal også gå den vej, jo, ikke? Så jeg skal have salen på igen. Vi har et spørgsmål heroppe på balkonen. Værsgo. Ja, jeg hedder Kjeld Kvist, kommer fra Aalborg, formand for det radikale Venstre, og så sidder jeg i Dialogforum for Grøn Omstilling, som partiet har nedsat. Og nu er debatten omkring fremtiden åbnet, og vi står jo over for en omstilling med de store kriser, vi har, der siger, at vi kan ikke blive ved med at leve på den måde, vi har gjort. Men vi skal er det bare det radikale Venstre, der ikke kan blive ved med at leve på den måde? Eller? Hvad skal vi sige? Jorden kan ikke holde til det. Nå, okay. Jorden kan ikke holde til det radikale Venstre. Og det der er mit spørgsmål her, det er, hvordan får vi kultur og kunst til at være med til at lave nogle billeder på den fremtid, vi gerne vil have, og den fremtid, vi får, hvis ikke vi får lavet den omstilling. Der mener jeg har før set teaterstykker rejse ud på arbejdspladserne og vise, hvordan den der omstilling, hvor man skulle tage større ansvar ned på den enkelte arbejdsplads, og de frustrationen og de problemstillinger, der kom, hvor man ligesom spillede spillet, hvis man nu valgte den løsning, eller hvis man valgte en anden. Lad os prøve at høre den her tanke, Flemming. Der får du jo, hvad du efterlyser. Så sender man det ud på, så har man et samfundsproblematik, den er relevant, og man sender det ud på institutioner. Skal man det? Skal man bruge kunsten sådan? Nej. Det bliver et instrument, ikke? Jo, men okay. Ministeren først, og så Marie. Altså, man kan godt som borger, og som Vagn Kvist beskriver det, ønske sig og inspirere nogle kunstnere til måske at finde ud af at lave sådan noget. Men man skal ikke sige, at nu skal I lave det der, fordi nu skal det ud, og nu skal vi have omvendt sindene. Det bliver ikke i Danmark. Marie? Jamen, det tror jeg er enig med. Og, men der er et problem, hvis vi instrumentaliserer den her kunst, ikke? Og det ikke lader den være i sin faglighed. Det tænker jeg lidt i. At vi sørger for, at der er nogle stærke centre og steder og platformer og muligheder, hvor vi alle sammen kan komme til kunsten, også på kunstens præmisser. Men er der ikke, Marie, det lyder som om, du siger, at vi er uafhængige. Som kunstnere er vi uafhængige. Vi vil ikke sendes ud med et politisk budskab. Vi vil ikke bruge som et politisk værktøj. Men jo flere penge I får af politikerne, jo mindre uafhængige er I vel, eller hvad? Det kommer an på... Nej, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, jeg synes. Det tror jeg ikke, jeg synes. Jeg tror, at vi er meget, vi i UKK er i hvert fald meget fortaler for en offentlig støtte, fordi vi dermed sikrer, at det bliver folkeligt, at det kommer ud til alle, det bliver bredt, og det bliver nuanceret kunstverden. Okay, Lone kommer op en gang. Jeg kommer lukke en time før. Ja, vi skal lige. Lone kommer op en gang. Det kan på Aalborg Universitet. Lone Dikken Håndfeldt. Og jeg skal høre et af de spørgsmål, som vi jo stiller nu i virkeligheden. Det er det, jeg sagde før. Det er, når man ser ud over det der netværk af institutioner, man har i Danmark. Der er uddannelsesinstitutioner, der er kulturinstitutioner. Man skal nok i virkeligheden være i kulturbranchen for at overskue, hvad der er af støtteordninger og forskellige netværk. Hvor tidsvarende er det, tror du? Hvis man startede forfra i dag, ville det så se ud, som det gør? Jamen, jeg vil faktisk gerne starte et andet sted. Jeg vil gerne starte i den der dialog. Har vi for mange kunstnere? Jeg vil sige, at vi har for få kunstnere. Men jeg synes, at vi samtidig med skal interesseres for, at vi skal skaffe arbejde til kunstnerne. Der var en af jer, der så snakkede om, jamen så instrumentaliserer vi kunsten. Inden for universitetsverdenen, der taler vi om noget, vi kalder triple helix, quarter helix. Der taler vi om, at vi ønsker et samarbejde. Vi ønsker at samarbejde med det private erhvervsliv, vi ønsker at samarbejde med NGO'er, og vi ønsker også at samarbejde med kunsten. I det samarbejder, der er det rigtig vigtigt, at der er en kerne af, som du netop siger, kunsten for kunstens skyld. Fordi ellers er det ikke interessant at samarbejde. Hvis I vil være universitetsforsker, jamen så er det jo sådan set ikke så interessant at samarbejde. Så det er rigtig vigtigt, at vi skaber nogle betingelser, sådan at hver sfære kan holde fast i, hvad er kernen i det, som vi laver. Men jeg synes, eller jeg tror på, jeg har faktisk ridset i hvert fald 6 områder op, hvor jeg kunne se, at man
uden at instrumentalisere kunsten, men i stedet for det, som Flemming havde fat i, etablere partnerskaber, sådan at vi får bragt folk sammen, får bragt de her sfærer sammen, men sådan at det kan udfordre og udvikle os hver især. Jeg vil godt have lov til at nævne de der, fordi vi har talt meget om folkeskolen. Det er rigtig vigtigt, men der er så mange andre steder, hvor det her samspil kan komme op og stå. Og noget af det, som vi også har været lidt inde på, jamen det er jo det der, hvordan kunsten kan sådan set spille sammen med, i forhold til at udforske og skabe nye produkter, altså alt det, der bliver kaldt oplevelsesdesign. Og der er det jo rigtig vigtigt, at det er kunsten som kunst, og kunst som alt det, vi talte om i begyndelsen, som både provokerer og skaber anderledes måder at tænke om ting. Det er den del af kunsten, brug for. Det var den ene ting. Kunst som arbejder med processer, helende processer for de involverede. Vi har en uddannelse, der hedder musikterapi, og der findes jo forskellige kunstterapiformer. Jamen igen har vi jo brug for, at vi får kunstnerne til at bringe sammen. Det er jo så med dem, som er psykologer og sådan noget, men det er jo kunsten igen, fordi kunsten kan noget særligt. Kunsten som et middel til at udforske videnskaben, og vice versa. Og det er noget af det, som interesserer mig allermest, fordi der kan man sige, vi har jo sådan nogle meget, inden for nogle genrer, nogle meget faste videnskabsbegreber, og der mener jeg jo rigtig vigtigt, at kunsten kommer ind, og er den, som forstyrrer, og er med til, at vi gentænker og tænker, er det nu, hvad skal vi sige, den forståelse af verden som. Men ligger der, hvis man går ind i den der logik, og hvis man siger, nu starter du med at trække parallellen over til universitetsverdenen og sige, universiteterne tænker allerede i partnerskaber med det private erhvervsliv, hvor kan man udvikle produkter, der kan afsættes og bruges osv. Hvis man går ned ad den vej, ender man så ikke i det, som Hjelved stod og advarede imod før, nemlig en kassetænkning, hvor i det sekund det ikke kan måles og vejes, i det sekund du ikke kan retfærdiggøre det ved nogle eksportkroner, så ryger støtten også, og så ryger den folkelige legitimitet, fordi du har fortalt vælgerne, at vi støtter kunsten for at tjene penge. Jo, men det er også derfor, at man kan sige, at det er rigtig vigtigt, at vi ikke kun ser på kunsten som det her middel. Fordi for at kunsten er et interessant middel, så skal kunsten have rigtig meget plads i sig selv. Og det må vi jo så finde nogle måder på, hvordan vi kan give kunsten rigtig meget plads i sig selv. Alright, vi skal lige tilbage til salen. Vi skal herned. Værsgo. Ja, det er sådan lidt tilbage til den med pengene igen. Fordi gulerodspolitik har vist sig at være meget, meget godt for eksempel musikskolerne, at staten smed en gulerod ud til kommunerne, som de griber, og dermed har musikskolerne fået en enorm vækst i mange år. Nu har vi fået en ny skolereform, og der følger rigtig mange penge omkring Undervisningsministeriet med til den nye skolereform. Jeg kunne godt foreslå Kulturministeriet, at man også sender nogle kulturpenge ud, fordi der er lavet nogle rigtig gode åbninger, nogle rigtig gode skal-aftaler, men så længe der ikke følger nogle penge med, så bliver det rigtig, rigtig svært at få de her ting. Så hvorfor tror du ikke, at folkeskolerne gør det af sig selv? Fordi det vi lige har hørt ministeren sige, det er jo, når vi skal have Erhvervsministeriet på banen, vi skal have undervisningsministeren, altså dybest set siger hun jo, at de andre minister skal betale for hendes projekter. Det er det, du siger, oversætter jeg lidt, ikke? Men altså, hvorfor fungerer det ikke, tror du? Hvorfor skal der penge med fra Kulturministeriet? Vi har i hvert fald set tidligere den her gulerodseffekt af, at når Kulturministeriet lægger en lille smule ind, så lægger man også en værdi ind i kunsten og kulturen i folkeskolerne. Det her har en værdi, I andre må så byde med. Ministeren? Men de kunstnere, som skal møde folkeskolen, de får jo allerede støtte fra Kulturministeriet i den ene eller den anden form. Så det er jo, det der spørgsmål er, hvem skal finansiere skolernes hverdag? Hvem har ansvar for, at der foregår noget i timerne, og der er lærere og undervisere? Det er jo kommunerne, det er kommunerne, der er skoleejere. Og musikskolerne har sin helt særlige historie. Men jeg vil godt lige i sammenhæng med det med billedkunsten, hvor blev den af? Den er jo i mange kulturhuse. Altså der har kommunerne jo gjort det rigtig fornuftige, at de tager den ind i deres kulturhus og lader det være et tilbud også til børn og de unge. Før vi går videre, Marianne, ved I hvad? Der foregår ekstremt meget ude i kommunerne i kulturliv og kunstlivet. Rigtig, rigtig meget. Jeg skal lige holde fast i. Man ikke underkende betydningen af. Når du siger, du køber ikke gulerodsargumentet, fordi du siger, at det skal være folkeskolens opgave, den skal den løse selv. Siger du dermed også... Jeg vil ikke afvise, vi har jo allerede, Anne-Sophie og jeg har jo allerede lavet 3 millioner kroner, som vi har fundet og givet til museerne, uanset hvilken slags museum det er,
for at de kan tage fat i skoletjenesten, fordi de kommer til at spille en mægtig vigtig rolle i fremtidens folkeskole. Så jeg kan ikke afvise, at der findes flere penge i den sammenhæng. Men bare sige, det er vigtigt at holde fast i, at det er kommunerne, der har ansvar for skolerne, de skoleejere. Gitte? Jeg mener, jeg tror også bare, det er vigtigt at tænke i det, der blev sagt tidligere for salen, at der skal investeres i kunsten. Så i stedet for, at vi står her og diskuterer fra kunstnere til politikere, at vi siger til jer, I må hjælpe med at skaffe nogle flere penge, hvis det er sådan, at vi skal... prøv at høre, på den måde, jeg ved godt, at vi siger bare flere penge, men hvis man virkelig vil have, at vores børn skal dannes, og hvis man virkelig vil have, at det skal ud og præge i erhvervslivet, det er derfor, jeg snakker om det der med kassetænkning, at den skal lukkes lidt ned, og man skal prøve på at tænke på tværs. Ikke? Hvis man virkelig gerne vil have, at vi skal ud alle de steder, så skal man også investere i kunsten. Vi investerer jo i kunst. Jamen, det er der ikke ret mange penge, der bliver givet til kulturen i forhold til, hvor meget der bliver givet til alle mulige andre ministerier. Jamen, vi kan da ikke sige, at alle ministerier skal have lige mange penge. Det siger jeg heller ikke. Økonomiministeriet, de har nok dem, der har flest under alle omstændigheder. Ja, men altså, hvad er det, vi taler om? Hvad er det, skal være en fordobling af kulturbudgetterne? Hvad er nok? At I vil investere. Jamen, vi investerer hele tiden. Jamen, der kommer jo ikke flere penge til kulturen. Nej, men vi er glade for, at der ikke bliver færre penge til kulturen. Jamen, der bliver alligevel hele tiden rammet, så det stiger jo ikke. Kig jer omkring i Europa, hvordan det ser ud. Jamen, jeg er helt med, men lige nu skulle vi skulle ligesom ud over det der med krisen, og så tænke fremad, ikke? Og se, hvordan er det ser ud i fremtiden. Lad mig lige høre en gang her, hvis vi lige prøver at lige holde fremtidsperspektivet et øjeblik, fordi hvis man nu siger, der er jo nogen, der vil argumentere på den måde, vi hørte det lidt før, vi hørte det fra Flemming blandt andet. Det her, det er vækst. Det er arbejdspladser, ligesom vi bruger penge på en klimaplan og på vindmøller, bruger penge på andre ting, så kan Danmark vælge at sige, at vi skal være en kulturel vækstøkonomi. Og nu går vi så imod det, som du har sagt, fordi det er ren økonomisering. Nu siger vi, at hvis vi kan sælge Nicolas Winding Refn, så er det det, vi skal gøre, og så kan vi investere i det. Vil du være imod sådan en erhvervsstrategi, hvor man siger, nu finder vi flere penge, vi legitimerer det som erhvervsstøtte? Jeg vil være ked af, at man skal belønne den kunst, som gør det, politikerne har sagt, den skal gøre. Fordi så får vi et problem på sigt. Ikke på kort sigt, men på lang sigt. Kunsten skal have den frihed, som skal til for, at man har kunst og udvikling. Så den skal også have frihed til ikke at tjene penge? Netop. Den skal også have frihed til ikke at være til nogen nytte i første øjeblik. Alex? Hvad er dansk kulturs største succes? Det er filmen. Hvorfor? Halvdelen finansieres af staten, resten af firmaer og det private og brugerne. Det er modellen for fremtiden. Ikke flere offentlige penge, men flere partnerskaber. Det er det, der skaber væksten. Og det skal vi holde fast i. Alright, klar pointe. Her, værsgo, den her. Henrik Petersen, jeg er formand for Dansk Kunstnerråd. Rejs op en gang. Ja, jeg synes, at svagheden ved den her diskussion bliver, at hver gang vi kommer ind på et emne, så bliver det som om, at så skal det hele være på denne her måde. Altså, da vi startede med kunstnernes vilkår, så var det som om, en hvilken som helst kunstner skulle støttes, bare vedkommende kaldte sig kunstner. Det er der ingen kunstner, der har en forventning om. Institutionerne kan noget. Institutionerne kan stilles opgaver, og samarbejder gerne med partnere, og vil gerne udvikle sig på den måde. Men de individuelle kunstnere har nogle helt andre virkeligheder at arbejde med, end de kunstgrene, som formidler sig gennem institutioner. Og derfor må vi se på hele billedet på forskellige måder. Vi snakker også lidt, undskyld jeg siger det, om kultur og kunst i en pællemælle, uden i virkeligheden at være villige til at skelne. Og der er jeg helt enig med, at vi ville meget lettere være i stand til at vurdere, hvad der er kunst og hvad der ikke er kunst, hvis vi lavede sådan en statslig værdinorm, som vi ville prøve at give os til at diskutere. Hvordan vil du så besvare spørgsmålet, hvis ikke politikerne gør det? Hvordan vil du definere en statslig værdinorm, sådan i 10 år? Jamen, det vil for eksempel være noget, der hedder, at man skulle være i stand til at inspirere på stort set alle områder. For mig, der vil en værdinorm være noget med mangfoldighed. Ja. Det vil være noget med en diversitet, hvor alt er repræsenteret. Og det synes jeg, at det er den norm, man bør lægge ned over kunststøtten. Sådan er det jo i dag. Der er jo mangfoldighed. Der er jo diversitet. Jamen, så har jeg lyst til at spørge dig. Og der er kunststøtte for 0,5 milliard om året, bare til kunstnerne. Plus alt det andet. 6 milliarder for staten, 13 milliarder ude i kommunerne, 20 milliarder i alt, uden der er blevet skåret. Jamen, vi har en meget fin kunststøtte, også sammenlignet med en masse andre lande. Det betyder ikke, at det ikke kan blive større. Det var dig, der afbrød. Alex, spørgeren har ordet, du skal nok få lov. Ja. Altså, men det er jo ikke sådan, at der faktisk ikke kan være mere.
Til Marianne vil jeg bare lige sige, Norge satte sig altså et mål, der hed, vi vil fordoble, eller var det tredoble kulturbudgettet. Man gjorde stort set det samme i Frankrig i 1980'erne. Der sagde man også, at vi vil have et større, så det er ikke fordi, det ikke kan lade sig gøre. Men jeg klager ikke over det. Det jeg bare siger, det er, det vi giver til kunsten, det skal inspirere til alt det, som du også gerne vil, Alex. Jamen, der er mangfoldighed. Er du klar over, der er jo lige fra Thomas Kluge til den mest avantgardistiske kunstner, og de bliver støttet over en bred front. Der er frihed i Danmark. Og hvorfor er det det? Fordi vi politikere ikke har lavet sådan en national værdikommission. Står Dansk Folkeparti nu og tæller imod nationale værdier? Var der lige en... Jeg tror faktisk... Det skal jeg lige svare på. Jeg tror faktisk, at der er rigtig mange af institutionerne, som synes, at de på mange måder skal være med til at legitimere en folkelig opbakning til kulturpolitikken og til kunstpolitikken. Alright. Se, vi kommer tilbage til salen om et øjeblik til en runde til. Jeg tror, vi skal åbne vinduerne igen, hvis vi kan, for larmen, for at få en lille bitte smule luft ind. Nu vil jeg gerne have Lauke heroppe en gang, og Ulla Asman, hvis I lige kommer op. I må gerne klappe af dem. Fordi, Ulla, nu skal jeg høre, der er jo politikere, der vil sidde og tænke her. Nu har vi dybest set lige hørt argumenterne både fra Marianne og Alex, selvom de fremlægger dem lidt forskelligt, kan man sige. Så siger de begge to, der kommer ikke en krukke guld farne ned fra himlen. Det er det, de siger, når det gælder den nationale kulturpolitik. Det, som du og Lauke illustrerer med det her arrangement, er det ikke, at I kan sagtens selv, at der er alle de muligheder, vi har hørt om den sidste time, for at man på lokalplan kan gøre alt muligt. I behøver ikke Christiansborg. Der har været midler til, at vi kunne lave en event som den her, men jeg kan jo ikke garantere, at det har vi midler til at gøre de næste 10 år for eksempel. Det er enkeltstående arrangement, som man må sige, det har vi så haft mulighed for at kunne gøre den her ene gang, men er det noget, man for eksempel, det kan være at finde ud af det efter nogle dage, her, at det er noget, vi vil gentage, så er der jo nogle andre, der bliver nødt til at være med til at gå ind og medsponsere, kan man sige. Så på den måde, så må man sige, ja, det har vi formået at lave det her, det er vi super stolte over, men det er jo ikke noget, som vi kan grave pengekassen frem til, og kun bruge til de næste 10 år. Prøv lige at fortælle mig, fordi vi hørte om det før, Lauke talte om det, det som I gør heroppe, altså det der med rent faktisk at få kommuner til at tale sammen. Ja. I stedet for at konkurrere mod hinanden, så taler de sammen, de spytter i kassen, også selvom det kun kan ligge et sted. Er det også i anerkendelse af, at Danmark er for lille et land til at have en kulturpolitik for hver kommune? Altså er det et spørgsmål om at sige, hvis man skal noget i Nordjylland, så er man nødt til at trække på samme ham? Det er en accept af, at vi står sammen i Nordjylland, og vi samarbejder i Nordjylland, og vi får for få penge fra staten, så bliver vi nødt til at klare os selv. Så det er jo også en måde at gøre det på, at vi bliver nødt til at have en vis fordeling. Så er der jo andre kulturevents, som finder sted, også for hele fællesskabets penge, andre steder i regionen. Og regionens penge bliver brugt til mange forskellige ting. Altså, det har været meget vidt spredt, hvad vi har brugt penge. Det har været en musikfestival med internationale, knap kendte, for at sige overhovedet ikke kendte musiknavne, der har været, og inspirere med musik fra Afrika, Latinamerika, ved hvad. Vi har forsøgt Wiener Filharmonikerne osv. Så det spænder meget bredt, hvad det er, at vi bruger kulturmidlerne til. Men det er en anerkendelse af, at vi bliver nødt til at gøre det her sammen. Også sammen med eksterne sponsorer, fordi der er ikke statslige midler nok, der er ikke offentlige midler nok til, at vi kan gøre det alene. Så det er jo mere en samarbejdsånd og en forståelse af, at så laver vi en fordeling. Lauke, det der argument med at sige, at man skal have i det her tilfælde Mors på verdenskortet. Vi er nødt til at kunne tiltrække arbejdskraft, vi er nødt til at sørge for, at børnefamilier vil bo her, vi er nødt til at sørge for, at hvis der er nogen, der vil lægge deres virksomheder her i det her område, så skal der være noget at komme efter. Der skal være skoler, der skal være caféer, hvor man kan få cappuccino, der skal være kulturliv. Holder det argument? Gør det nogen forskel for erhvervsudviklingen, den demografiske udvikling her i byen, om der er arrangementer af den her type eller ej? Ja, utrolig meget. Jeg har selv været studievejleder i gymnasiet i 25 år og har haft 1200 elever gennem, og dem har jeg stort set alle sammen spurgt, inden de forlod os. Hvad skal der til, før I kommer tilbage? Og det mange af dem har nævnt, fordi de vil egentlig gerne tilbage, det er, at der skal i hvert fald være et ordentligt kulturliv. Jamen caféer, det ved jeg ikke, nævner de måske ikke på den måde, men der skal være nogle netværk og et kulturliv, der skal være noget, der binder os sammen, så vil de gerne tilbage, og der kommer heldigvis også mange tilbage. Så sådan et arrangement her i mit borgmesterhoved, det er da også en del af det, og det er jo også derfor, at vi er med til at sponsere det her fantastiske Limfjordsteater, som gør, at vi har 2 teatersal her i området, og som er et projekt, som også regionen har været inde over. Det betyder utrolig meget. Og hvad hvis beskeden er, som vi snakkede om før, hvad hvis beskeden er fra landspolitikerne, om der kommer ikke flere penge? Altså alt, hvad der skal udvikles til kunst og kultur heroppe, det skal komme nedefra, det skal komme fra jer selv. Nu talte Ulla før om at komme ud og få partnerskaber, det hører som en appel også til måske fonde og erhvervsliv. Det skal jo på tapetet og diskuteres i aften om kort tid. Er det fremtiden?
jeg kan da håbe, nu kan jeg jo ikke synge opera og få nogle penge af ministeren, men du kan true med at synge opera og sige, om det giver penge. Nej, men netop fordi vi har ingen statslige arbejdspladser her rigtigt, så vi er vant til at klare os selv. Jeg vil ikke gå i chok, fordi, og nu er jeg lidt bekymret, hvis Ulle siger, at hvad så næste år, fordi det her kulturmøde, det har vi de næste 10 år, og det har vi helt sikkert, fordi nu begynder erhvervslivet også at komme på banen. Vi har faktisk et håndboldhold i ligaen, som er sponsoreret dels af Thyboerne, og også fordi kommunerne skal samarbejde. Jeg er sikker på, at virksomhederne for alvor, de kommer på banen næste år, fordi partnerskaber, det er den måde, vi skal bygge det op. Det er helt enig med kulturministeren i. Marie, nu repræsenterer du unge kunstnere og unge kunstformidlere. Hvad skal der til, før en person, der har besluttet sig for at blive kunstner, vælger at bosætte sig på Mors? Godt spørgsmål. Men det kunne være, ligesom du siger, et mulighed for overhovedet nogle platforme, for overhovedet at agere, overhovedet at indgå i nogle sammenhænge og kunne skabe, hvilken som helst kunstart det måtte være. Ikke? Hvis der ikke er det, så er det op ad bakke, fordi så kan man også måske møde en attitude eller en holdning fra kommunens side om, da vi ikke vant til at støtte, skulle det nu være nødvendigt. Så jeg tænker, det vil i hvert fald være et krav, at der vil være en imødekommenhed for den kommune, som ingen kunstner vil have, og den her kunstner flytter op. Ikke? Og muligheden for, jeg siger, at vi det samme igen, ikke? Men hvis nu vi siger, at der ikke er nogen penge, der kommer ikke flere penge. Der er nogen penge, vi holder det på dem. Gerne flere, men der kommer ikke, som du siger, hypotetisk flere penge. Det vi skal sørge for, i hvert fald for de unge kunstnere og kunstformidlere, for at de for eksempel flytter til Mors, for de for eksempel, eller bliver i København, eller flytter til Odense, eller bliver i Odense efter et uddannelse, er, at der er rum på de institutioner, vi har, at der er en kontrakt, nogle rammer for, at der bliver sikret, at i alle offentlige institutioner og støttede institutioner bliver afset et honorar. I deres budget, årsbudgettet, så begynder du at kunne se kunstnere, der kan klare sig, så kommer de ud til jer. Erik, er sandheden ikke den, nu du sidder som rektor for Musikkonservatoriet der, nu talte du før om operaen i Palermo, er det ikke sådan, hvis man skal virkelig excellere, hvis man skal være virkelig, virkelig dygtig til noget, hvis man skal have et symfoniorkester, så kræver det jo altså over 100 musikere, ellers har man ikke et symfoniorkester, sådan er det. Altså, er der ikke en øvre grænse for, hvilken kulturpolitik, som det er muligt at drive i et lille land, og i små byer i et lille land? Nå, altså, man har jo i høj grad den lokale kulturpolitik, man vil have. Altså, jeg kan sagtens forestille mig en ung musiker eller en ung komponist, som vil komme, for eksempel til Mors. Der er sikkert nogen allerede. Men ideen er, jeg kommer til Mors, fordi jeg vil gøre en forskel. Og jeg vil gerne tilføre den befolkning noget, som jeg mener, jeg kan give. Og det, som så er vigtigt, og det var det, jeg mente med illustrationen af det der eksempel i Palermo, hvis de vil mig, så vil jeg også dem. Og så hænger det ikke så forfærdeligt meget sammen med, om der er penge nok i første omgang eller i anden omgang, for så skal vi nok få noget til at ske. Jeg tror, det handler om, er, at man simpelthen på det menneskelige sociale plan får sat noget i gang i et fællesskab. Så skal den store kunst nok komme, og så kan det godt ske, at kunsten i øjeblikket føles at have et niveau, som er her. Men lurer mig, at i løbet af kort tid, så vil den ryge derop. Lolland-Falster-området er et ganske godt eksempel på, at en kunst og en kultur blev løftet fra noget, som ikke var så forfærdeligt meget, men så kom der nogle ildsjæle dernede, og de løftede det altså vildt meget op. Gita, sådan vil det ske. Og Gita, og så tilbage til salen. Gita først, værsgo. Jeg elsker at tænke den der vision, fordi det den anden ting kunne være, det er, at når man bor herude i et område som vores, så trækker vi kunstnere fra et meget, meget stort område. Og den eneste måde, vi kan gøre det er ved at lave små ansættelser, fordi det er jo sådan, det fungerer på. Man får ikke folk til at flytte lige med det samme, der skal man først overtale dem ved mange små ansættelser. Så derfor så må de komme herop på freelance-basis. Og freelancer er bare meget, meget hårdt ramt for tiden, fordi lige så snart man laver en ansættelse på sigt, altså vi planlægger ud frem i tiden, jamen så er det usikkert for dem, fordi de skal ligesom se, jamen jeg må ikke være ledig i det, og jeg skal gøre sådan og sådan. Så et eller andet sted, så bliver vi også nødt til at hjælpe, når vi har hjulpet institutionerne til at være et institution til at tage alle freelancerne ind, så bliver vi også nødt til at hjælpe alle de her freelancer til at kunne klare sig bedre, så det er muligt at være freelancer i dag. Okay. For det er det ikke med det system, vi har. Flere spørgsmål for sagen. Et par stykker her. Vi starter hos den dame. Værsgo. Ja, jeg hedder Annette Falk Lund, og jeg har boet 14 år i København, før jeg kom her for 5 år siden. Fordi du spurgte om, hvad gør det, at man kommer herop og bliver her? Og det var faktisk et museum, der lokkede mig at komme herop. Og det var Kirstenkjærs Museum, og de lever faktisk uden nogen støttepenge overhovedet, skal jeg lige hilse at sige. Men så kan jeg rigtig godt lide, hvad du siger, Erik, fordi du siger, hvis de vil mig, så vil jeg også dem. Det er en rigtig, rigtig god tanke, og det oplever jeg selv. I 2010, der har jeg været 3 år her. Jeg bor ikke på Mors, men jeg ser på Mors
fra mit hus. Jeg bor ved Amtoft, Fikesund. Og så blev jeg ringet op af Niels Otto Dein, som vi også kender, fordi han var med at skabe det her. Og så siger han, Annette, vil du være med til et møde, hvor vi skal have et møde mellem kunstnere og erhvervsfolk? Yes, siger jeg, selvfølgelig vil jeg det. Og det udsprang så, eller der kom ud fra det møde 10 projekter, hvor kunstnere kunne arbejde sammen med de her virksomheder. Der er godt nok givet nogle støttepenge, men jeg skal også sige, at det er jo også sjovt at lave kunst uden støttepenge, skal jeg også lige hisse at sige. Det giver en utrolig stor frihed, og det er en balancegang hele tiden at agere i det her rum. Hvad er det for en frihed, man har, når man ikke får støttekroner? Jamen, det er skønt at for det første at jonglere med sin tid og sige, hvornår jeg vil arbejde, og hvornår jeg vil inspireres, og hvornår vil jeg have fri. Og så er så det også... man slipper for de der freelance-kontrakter, som Gita lige nævnte i virkeligheden. Ja, også, altså, når jeg får penge, det er ligesom dengang man var barn, så fik man lommepenge, ikke også? Og så var far og mor, der bestemte, hvor man skulle bruge de her penge til. Og hvis man selv skaber pengene, så kan man også selv have den frihed og bestemme, hvad de skal bruges til, og hvad jeg vil investere i, nemlig i nye projekter. Så du køber ikke argumentet om, at man ikke kan leve af at lave kunst og kultur også her? Nej, men Erik, han har fat i noget. Han sagde, at det er utrolig vigtigt, at virksomheder, alle mulige kulturinstitutioner tænker, når de har et eller andet opgave, hvem kan vi kontakte af de lokale kunstnere, der er her? Fornemt. Næste spørgsmål heroppe fra balkongen igen. Ja, jeg hedder Bente Bukhave og har arbejdet med børnekultur i 30 år. Det er nu nærmere en kommentar. Det handler om, at jeg tror, at vi må holde op med at tale om dem og os. Jeg tror, at i forbindelse med folkeskolereformen, så er det utrolig vigtigt, at vi mødes i ligeværdighed, kulturinstitutioner, skoler og kunstnere, og at vi etablerer det, som Region Nordjylland lægger op til, værdifællesskaber, hvor vi sammen prøver at løfte de her områder. Ellers bliver det kampen om børnene og om timerne. Men det der mit spørgsmål, det er, hvordan etablerer vi forudsætningerne for, at de her forskellige respektfulde faggrupper, kunstnere, kulturformidlere, lærere, pædagoger, får tid til at mødes og udvikle i fællesskab, så det også kan ses i praksis? Lad os lige, Flemming, den får du, fordi det er implementeringen af alle de gode visioner. Hvordan sikrer man, at der er tid til den der koordination? Jeg er ikke i tvivl om, at der skal et fællesskab til. Og jeg har bare lyst til at sige til jer, al den her snak om, hvad der ikke fungerer. Prøv lige at se på, om de 98 kommuner har skåret i kulturbudgetterne. Det har de ikke. Selv i en tid som den her. Og Lauke, grunden til, at du hoppede med på det her, og jeg vil gerne sige, da jeg nævnte Mors som et godt sted for det her kulturmøde, der gjorde du det, fordi du vil gerne ind. Du har et fællesskab. Du har nogle forvaltninger, der kan og vil noget heroppe. I har et behov for at positionere jer. I har et konkurrenceforhold til de omkringliggende kommuner i forhold til at være en attraktiv bosætningskommune. Derfor, og det er årsagen til, at man kan det her. Ja. Det er også årsagen til, at regionen hopper med. Så energien og styrken og systemet og strukturen er der. Se, nu nærmer vi os de sidste minutter. 3 korte kommentarer fra salen. Bare en enkelt sætning for de 3 næste spørg. Vi når ikke meget mere. Vi starter hos dig. Værsgo. Ja, jeg hedder Eva Hjelms. Jeg vil gerne pege på et sted, hvor man faktisk kunne bruge kulturen til at spare nogle penge. Det er for eksempel, som vi kigger til Sverige, der har de både på regionalt og på nationalt niveau det, der hedder samarbejde mellem kultur og sundhed, hvor man går ind og ser på kulturprojekter, som faktisk er med til at øge livskvaliteten helt markant videnskabeligt. Og det er en opfordring til folketingspolitikere om at tage den idé ind og arbejde på tværs af de ministerier. Godt bud. Vi tager det næste spørgsmål. Der var en til her, der var markeret. Ja. Jeg har flere. Værsgo. Art. Michael Rikard Petersen, performancekunstner. Art comes from the word artificial. Jeg siger ja til at bruge det som et instrument. Lad dem bruge det som et instrument. Men lad os finde ud af, hvordan skaber man en rute for det instrument. Kunstneren er personen, der tager et instrument og gør det til sit eget. Tag instrumentet. Men en kunstner, I snakker om kasser, I snakker om rum. Kunstneren går forbi tusindvis af tomme butikker. Han har ikke en atelierplads. Hvad gør han? Der skal ikke have lov at stå så mange tomme rundt. Vi skal have lov at have en gratis atelierplads. Kunstneren er en person, der ikke kan lade være med at skabe. Han putter timer i det hele tiden.
Han gør det ikke på sine egne præmisser. Så kan vi lige så godt, hvis du har ret i det, kan vi lige så godt sende politikerne hjem? Nej, fordi de skal hjælpe os med at lave et styresystem, sådan så vi kan... En virksomhed skal have lov til at tage adoptivbørn i kunstnere. De skal have lov at tage et par stykker ind og købe deres værker, så kunstneren bliver nødt til at skabe. Han skal tvinges til at producere hele tiden, og det skal bare væk fra ham, så han kan komme videre. De ophober sig, stagnerer. Der skal flow! Tak for det. Næste indlæg. Vi havde en markering til her, tror jeg, sådan nogle. Ja, 2 faktisk. Ja, værsgo. Ja, Charlotte Christensen, og jeg er tilflytter fra København. Morsingbo nu på 2. år. Og utrolig stolt af det. Og jeg er så enig med dig, Den Grønne. Det er her allerede. Det netværk og de kunstnere, de kræfter, de er her. Og jeg lever i det, og jeg elsker det. Og i øvrigt en kommentar. Guldhornene, som vi talte om tidligere, de er jo en kopi, dem der er derinde. Det er fuldstændig rigtigt. Man kan lige så godt lægge dem på nettet. Her, det er nogle dame der markeret. Værsgo. Jeg hedder Marie, og jeg er fra Folkeuniversitetet. Og jeg kan jo egentlig rigtig godt lide, hvor diskussionen bevægede sig hen, da der var en dame heroppe bagved, der sagde, jamen altså, der sker rigtig mange positive ting, og man skal tænke kunst og kultur lidt bredere. Det tænker jeg i hvert fald fra min stol, hvis jeg sådan lige skal kigge på Folkeuniversitetet. Fordi det, der egentlig sker, det er, at vi laver en masse forskningsformidling, og derudover så vil vi også rigtig gerne samarbejde med erhvervslivet, vi vil rigtig gerne samarbejde med kunstnere, så man kan give den viden, som vi kan formidle, en sanselighed. Og hvis man sådan skulle tænke 10 år frem i tid, det har vi jo heldigvis fået anledning til sådan en dag som i dag, så vil jeg sige, at det er dejligt at være her og møde folk, som man allerede kender i forvejen, og møde nye folk, som man kan lave samarbejder med. Og det vil jeg da ønske, at om 10 år var det måske noget, der var formaliseret en lille smule. Det er ikke fordi, det løser nogle problemer at formalisere ting, fordi netværkene skal selv opstå, men det vil give en base, hvor man kan møde de her folk, som kan sætte ind i gang og skyde ind i den rigtige retning. Ja. Tak for det. Se, nu spiller jeg bolden tilbage til Marianne Jelved, og nu har vi stillet dig en masse spørgsmål. Salen har gjort det. Nu skal du stille spørgsmål den anden vej. Fordi mange af de mennesker, vi har i rummet, har vi de næste dage, der kommer nye til, og der er jo altså en række debatter, hvoraf denne her er den første. Hvilke spørgsmål vil du helst have svar på, når du nu sidder i det her ministerium og skal rydde op efter de andre, som du altid gør? Hvilke spørgsmål vil du helst have svar på? Hvordan kan Kulturmødet hjælpe dig? Jeg samler på perler, danske perler, gode idéer, ting, der sker rundt omkring i landet. Og kommer med et eksempel. I Thy er der et ungdomsråd med 900 betalende medlemmer. De har lavet en aftale med byrådet i Thisted, hvor de har fået et hus, mod at de har en bestyrelse, der tager ansvar for det hus, som de må bruge. Og der er 15 medlemmer i bestyrelsen, og der er kampvalg hver år for at blive medlem af den bestyrelse. Hvad tror I, de unge mennesker laver? De søger kunst og kultur. De laver festivaler, og de søger kunstnere og kulturfolk, der kommer og gør noget for dem. Sådan et Danmark, synes jeg, er fantastisk, og det er et rigtig godt eksempel på, at ting sker. Og derfor vil jeg meget gerne samle på alle de ting, der sker, som kan bruges som inspiration rundt om i landet. Så danske perler, og så skal jeg høre, hvad er det største dilemma, du står overfor som kulturminister? Ja, det er, at jeg ved, at selvom jeg går til finansministeren, så får jeg ikke en krone mere. Så derfor går jeg jo ikke til ham. Det bliver det sidste ord fra panelet. Fordi tak. Så har jeg jo fået det nederlag. Og så altså, derfor må vi finde nogle måder at få ting til at skrue på og vokse på. Men er det radikale Venstre gør, det er, at I praktiserer politik, der handler om at indkassere færrest mulige nederlag? Nej. Vores politik går ud på at få ting til at lykkes. Det er vi flere, der skal hjælpes ad med, og det er derfor, jeg bruger Ungdomsrådet i Thy som et eksempel. Tak til ministeren, tak til panelet.